Hej så i dag skal vi spille ind på Pace, og vi har Oliver Teddy med. Yay! Og vi er stadig også herinde. Ellers havde det her været... Skal til det? Og beskidt dig så lidt der, det ved jeg ikke. Det var fordi der var en, der spurgte ham... Hvor store er cellerne i Pace? Abuser. Der var en, der prøvede at få mig til at abuse. Hvad sagde han? Han skrev til mig, at jeg måske så kom på Skype, så kan jeg flække dig. På Skype, så skrev jeg, nej, jeg abuser ikke. Hvis han skriver igen, så minutter ham altså i 10 minutter. Der er en! Randers! Randers, det gør du bare. Lær det. Lær det, din lille dude. Hvis man bor i Randers, bliver man sat i jail. Sådan er det. Det er en vigtig regel. Desværre. Ja, og jeg kan ikke komme herind. Jeg skriver, at det havde... Udover Randers Gaming. Han er vagt, desværre. Han bliver måske fyret i dag. Ja. Kom. Jeg er Sugar King farmen. Jeg gik på vagtgangen. Her. Randers, det gør du bare. Randers, det gør du bare. Nej, vent. Det er Randers, der har fået den der sang til Randers. Det gør du bare. Det er den, der har fået Randers til at være en dårlig by. Det lyder som en dårlig by. Er det ikke rigtigt? Jeg kan gå herind! Det må du ikke. Det er abuse. Nå, det kan jeg jo bare. Det tror jeg ikke er meningen. Hvis du ser nogen, der har ulovlige ting, der er en sommer. Jeg kan også åbne dørene. Du burde lade være. Du burde lade være. Ja, men I kan se, der har været ret stille på kanalen, og det vil jeg gerne gøre noget for. Nej. Hej så er vi tilbage. Der er kommet et meget underligt klip, kan vi sige. Og det er sådan lidt ærgerligt. Men mit optagelsesprogram virker ikke. Men vi er tilbage, og vi har lige været nede ved elitecellerne. Hvis vi kan se narko, hvis vi kan se narko i den her, må vi godt gå herind, fordi jeg kan se narko? Lad os se. Jeg kan se narko. Jeg vil gerne have penge. Ikke den celle. Må vi ikke? Kan ikke kysse. Kan man ikke kysse? Hvorfor? Det skulle være mega lort. Kan vi... For that rip. Det skulle da bare ondt for os. Det er en af mine venner, der har købt den der celle. Det skulle da rip, at vi kan gå ind og høste hans weed. Men det er også en VIP-celle, eller YouTube-celle, eller hvad man kan kalde det. Så kommer sgu ind! Ham der ejer den. Hej, with idiot. Hej. Kan man spotte noget weed? Kan man spotte weed? Kan man spotte weed? Har du en pickaxe? Pickaxe? Nej. Jeg kommer sgu til at sælge dem. Rip! Fordi ellers skulle vi tjekke i alle celler, om der er weed. Hvorfor? Fordi man kan smadre blokken her, og så kan man se, om der er weed. Det må man ikke. Det er abuse. Nej. Ja, det ved jeg godt. Men stadig, man kunne godt. Men jeg plejer aldrig at bruge det. Bare sådan en sjov joke. Nej. Og så er vi tilbage. Der kom lige et klip igen. Men vi går ned til vagtrummet, så vil vi takke af for den her episode. Vi har faktisk siddet og optaget den her episode næsten en halv time nu. Uden I har vidst det, så har vi faktisk prøvet at optage den her episode et par gange. Så jeg vil slutte af herovre. Jeg vil sige tak for simpelthen, og hjertelig gerne tjekke skriv pænt til os officer, især Oliver, fordi han gad at være med i min video. Ja, tak for at I med i den her video. Vi ses. Hej.